Lige nu, der får du TV-avisen præsenteret. Håber jeg da, at vi kan komme igennem til TV-avisen. Ja. Nej, ikke helt. Ja, så får du TV-avisen præsenteret af Line Gertsen. Værsgo. Presset vokser. Grænsen for, hvornår vi skal betale topskat, hedder det, skal hæves. TV-avisen 18:30. Velkommen. Undskyld, der er lidt problemer med teknikken. Pakistans 4 provinsregeringer havde også bedt om at få valget udskudt, så det ikke faldt sammen med den hellige muslimske måned Muharram. Journalisternes mest prestigefyldte æresbevis, Cavlingeprisen. Den nyvalgte folketingsmedlem for Ny Alliance, Jørgen Poulsen, får 750 kroner for at forlade sit tidligere job som generalsekretær. Nytåret er for mange en tid på året, hvor man både gør status og sætter sig nye mål. Og køkkenhygiejnen, hvis jeg ellers kan sige det, skal være i top. På Femø, her har de lokale øboere oprettet en oprørsbevægelse. Når danske håndværkere river en væg op eller bryder et gulv op, river en væg ned eller bryder et gulv op, Inden ender den her nedslidning og udhuling med at være... der er vi lige forkert her. Ja, vi har... Men nu er vi tilbage. Det her, det er billeder af KISS-gruppen, hvor dagsordenen er lang. Nu tager vi den en gang til. Det her er i hvert fald KISS. Ja, Anders Rosbro, direktør i Rådet for Større Træfærdselssikkerhed. Velkommen til. Det er 6. gang på bare 2 år, at en dansk ambassade er blevet angrebet. Danskere og danske interesser i udlandet er blevet mål for terrorister. Du skal lige blive siddende et øjeblik. Tak fordi du vil komme her i aften. Selv tak. Med bare 4 dage til præsidentvalget i USA. Tak. Med bare 4 dage til præsidentvalget i USA. Hans Toft, velkommen. Eller tak, velkommen. Tak fordi du kom her i dag. Inger Støjberg, undskyld. Tak fordi du kom ind her. Kort før udsendelsen talte jeg med den ansete arabiske journalist Daoud Khattab. Og om et øjeblik er det tid til anden akt af aftenshowet, og Palle Steffensen, jeg ved ikke, om du skal synge for os, men hvad kan man ellers opleve hos jer i aften? Lilian, det var min storebror. Jeg hedder Mads, men det er fint nok. Jeg ved ikke, om det er passende på det her tidspunkt at sige det, men det er faktisk årets mest deprimerende dag. Tilbage til dig, Kirsten. Tak skal du have. Det var altså lillebroren, vi havde fat i. Men vi er ikke helt færdige med dækningen af... Herhenne skulle jeg tale. For godt en time siden, måske jeg vist. Nej, jeg skulle blive her. Jeg skulle blive her. Jeg skal herover. Og til endnu en skal blive her på kamera 1. Jeg skal blive her. Og så skal jeg lige herover. Jeg skal herover. Men først et blik, som skal foregå herover. Vi vender tilbage til Mette Fugl for at høre, hvad det betyder efter... Jeg skal helt herover. Så kan man så høre, hvorfor det er så svært at få den aftale på plads. Fordi med betingelserne kommer jo, så er det bliver svært at indgå, fordi at man gensidigt udelukker hinanden fra at få, hvad man ønsker. Tak for den vurdering, Sten Nørskov. Politiet går stadigvæk ud fra, at flugtbilisten var en taxa. Er I så ved at være klar inde i Nationalbanken? Ja, det kan man godt sige, men som man kan se, så er jeg altså ikke helt trukket i de fine råber endnu. Det venter jeg lidt med, ellers så spiller jeg nok ned af mig. Hvad er det for en strategi, I bruger til at få brugt de her penge til at få stoppet den her skudkonflikt? Københavns politi har et ønske om at være til stede mange steder på en gang. Og det gør vi ved at sprede vores patruljer ud over byen. Den går vi på jagt efter bagefter, ja. Den går nok. Vi har en ekstra. Men... Charlotte Harder, jeg ved, du stod og så faklen løbe forbi. Hvad var det, du så? Det seneste, vi har hørt herindefra, var, at der skulle være indgået forlig mellem pædagogerne, altså BUPL og Kommunernes Landsforening. Og nu skal vi til Kosovos hovedstad, Beograd, hvor du er, Mette Fugl. Er der ro her til aften? Serbiens hovedstad, Beograd. Serbien, jeg ved ikke, hvor Kosovo er. Selvfølgelig, undskyld med det. Ja. Jeg bliver forvirret over, at du står med den mobiltelefon. Det er derfor.
Jeg står ikke med nogen mobiltelefon. Nå, men her er en fornemmelse af fred og ingen fare. Så er det kan gå rigtig, rigtig galt igen. Mette Fugl, tak skal du have, og jeg er ked af, at jeg forvekslede dine fingre med en mobiltelefon. I am, you are, he, she, it. Ja, hvordan er det nu, det er? For børn i 3. klasse kan det der med engelske verber være svært. Men så hjælper det at sætte musik til. Rigtig godt! Rigtig godt. Jeg er ikke mere med ramser og durch, für, gegen, wieder, og hvad det nu hed, alt sammen. TV-avisens Erkan Østen har mødt 2 brødre. Hvis pakistanerne går ud og siger, at de nu støtter oppositionen, jamen så vil han trække sig tilbage. Eller rettere sagt, når han føler, at oppositionen har... Når Pervez Musharraf, han føler, at oppositionen... Undskyld, 2 sekunder. Oppositionen har jo tidligere været ude og anklaget Musharraf for valgsvindel. Lars Borg, politikommissær i Københavns Politi. Har I noget bud på, hvad der kunne være motivet til det her endnu? Ja, du må altså undskylde. Jeg kan simpelthen ikke... Der er så meget støj i baggrunden. Kan du gentage spørgsmålet? Ja, så skal jeg lige ned til mit papir her. Historisk aftale om klyngebomber. Det er ikke den, der skal læses. Mens ledigheden er på sit absolutte laveste, kunne vi i går fortælle, at Coop fyrede folk. Altså, jeg er ked af det. Der er simpelthen for meget støj på linjen. Jeg beklager, vi kom lidt forkert i gang med det indslag. Og vi skal videre til kritisk sygdom, som den hedder historien. Prøv at gentage det. Alene i går blev 43 voldelige fodboldfans anholdt i Aarhus i forbindelse med... Jeg får at vide her, at vi skal til et helt andet indslag. Vi skal en tur til Østrig. Har I i politiet noget bud på et motiv? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Det viser en opgørelse lavet af LO. Det vil sige, at hvis en LO-lønmodtager i 1982... Jeg prøver igen. Det går bedre. Jeg prøver igen at sige, om politiet har fået et bud på et motiv til eksplosionen her. Nej, det har vi ikke. Dronning Margrethe besøgte i går et børnehjem. Lars Borg, kan du fortælle mig, hvad er det næste skridt, I tager i efterforskningen? Ja, desværre kan du se, der kører et køretøj lige bag ved mig, som støjer temmelig meget. Så prøv nu at gentage spørgsmålet. Jeg tror, jeg dropper det og siger... Nej, det går meget godt nu. Prøv lige at gentage. Hvad er næste skridt i efterforskningen? Jamen, det næste skridt er jo, at vi har en lang række efterforskningsmæssige skridt. Nu står Søren Jakobsen klar med en vejrudsigt. Det bliver ikke rart. Nu kunne man sige en masse lummert om DR's julefrokost om 14 dage, men det vil jeg nu undlade. Weekendvejret, Anja, hvordan ser det ud? Jeg er ikke helt sikker på, hvor længe. Nu skete der noget sjovt noget her. Nu prøver jeg altså lige at se, om jeg kan få den her til at virke, for det har jeg prøvet før, at stikket ryger. Men der sker ikke rigtig noget, men altså overordnet, så er det jo bare sådan, at det er så en kold periode. Så kunne man spørge, bliver det så ved med at regne? Og hvis man kunne spørge Peter Syv, som levede i 1600-tallet og som var sprogforsker og samlede for vejrvarsler, så vil han nok sige ja. For han sagde nemlig, at når det regner fra nordøst, er underligt, men mere, at det holder op igen. Og det er der faktisk noget om. Det er tirsdag, og det betyder, at, og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan sige et navn rigtigt i aften, at Claus Bundgaard Poulsen nu gerne vil servere denne uges udgave af Kontant. Du synes ikke, det lyder som en dårlig bortforklaring, det her med, at man stiller det op på den måde, som han gør, Falsing, at han er nødt til at tage en meget højere pris for materialerne, når han er ude og installere dem på et badeværelse, end nede i sin butik. Nu sidder du der og skal lige pludselig, ved du, lige om lidt have sex med en vildt fremmed mand for penge. Hvordan påvirker det dig? Altså, jeg er da selvfølgelig spændt på, hvem det er, der kommer. Men... Hvad forestillede du dig? Men noget, der ikke svinger, det er, at der er en ny tv-avis med Claus Burr klar kl. 21. Og i morgen i USA,
Undskyld. Så er det lige om lidt afgørelsen på aftens X-Factor finder sted. Ja, og så er det mig, der skal sige tak for i aften. Vi har selvfølgelig en 21 og lidt senere, klokken 21 selvfølgelig. Og nu skulle jeg have reklameret for magasinet Ærligt Talt, men på grund af tekniske problemer lige i øjeblikket, der er det ikke muligt for os at stille om til Ærligt Talt. Sporten, som skal følge det, kommer lidt senere i programmet, men indtil da er jeg ikke helt klar over, hvad der sker i jeres fjernsyn lige. Men jeg må sige tak for nu, og så vender vi tilbage med flere oplysninger lige om lidt. Beklager meget, at magasinet Ærligt Talt altså ikke kan sendes på nuværende tidspunkt.